Og så har vi jo ugens person, Kim Bildsøe Lassen, igennem her på en telefonlinje. Hej Kim. Hej. Det er dejligt at have dig igennem, og godt du kunne tage dig tid til det i hvert fald. Ja. Ugens tema er jo efter valget, og med det følger så også en masse spørgsmål. Hvordan har din valgkamp været? Den har været travl. Det tror jeg er sådan det, der bedst dækker det. Altså, vi har jo arbejdet rigtig meget, og det har betydet, at vi har været på, og jeg har været på arbejde simpelthen non-stop fra det blev udskrevet til dagen efter, hvor jeg lavede TV-avis og interviewede Helle Thorning om fredagen. Og så gik jeg hjem og sov i 35 timer, tror jeg. Hvornår starter man med at researche på valget? Jamen, det gjorde vi jo for lang tid siden. Altså, vi har jo vidst, at der kom valg i lang tid. Ja. Og derfor har der været en masse forberedelser. Vi har diskuteret, hvordan vi skulle dække det, og hvordan vi skulle gribe det hele an. Og i den forbindelse har der jo været en del research. Så det er sådan løbende foregået. Men det er klart, at det øjeblik, det bliver udskrevet, så bliver alting intensiveret helt utroligt. Ja, men man forbereder sig simpelthen før det bliver udskrevet. Ja, det har vi gjort gennem et helt år eller sådan noget. Ja. Så er der også en anden ting, valgdebatter. Ja. Er der en anden ting, I skal have styr på? Forberedelse til sådan nogle, hvor meget skal man sætte sig ind i de forskellige politikere og de forskellige partier? Jamen, det skal man have fuldkommen styr på. Ja. Altså, man skal kende hver enkelt politiker, man skal kende deres politiske program, man skal kende hvordan de normalt opererer i sådan nogle debatter, og hvad det er for nogle kryds, som vi kalder det. Altså, hvem er det typisk, de gerne vil diskutere med, sådan, så man går ind og kan styre debatten på den bedst mulige måde. Og det er jo noget med at læse. Nu, de fleste af de her toppolitikere kender jeg jo i forvejen, fordi jeg sådan regelmæssigt møder dem og interviewer dem. Ja. Og så har det faktisk også været noget med at sidde og sætte sig og se tidligere debatter, hvor de har været med for at prøve at forstå, hvordan de opererer. At du står der og både skal være ordstyrer, men samtidig skal du være studievært. Ja. Og du skal samtidig holde øje med, hvad politikerne siger, og du får også informationer i dit øre, går jeg ud fra. Ja. Kan man miste tråden, når man står og ligesom skal holde styr på alt det her? Kan man fuldstændig glemme at høre, hvad de lige pludselig har sagt? Nej, det kan man selvfølgelig godt, men det vil jeg sige, det gør jeg ikke. Altså, jeg har meget fokus på det, der foregår derinde. Jeg får ikke så mange meldinger i øret. Det, jeg primært får meldinger i øret, det er omkring tid. Okay. For at kunne have en eller anden fornemmelse af, hvor langt er vi i programmet. For det kan være svært at følge med i tiden, når man er så intensivt i gang. Ja. Den går ret hurtigt. Så det er meget noget med at få tid i altså det er sådan en tidsbesked, jeg primært får i øret. Ja. Men altså mit fokus er hele tiden på at lytte efter, hvad det er, folk siger. Okay. Jeg tænkte, det er ikke sådan noget med, at de siger, nu skal du lige huske at spørge Helle Thorning om det der, og det har du, det kører du selv. Det kører jeg selv. Ja. Men jeg kunne godt tænke mig at høre, Kim, er der nogle politikere, som du ved, du kan gå hårdere til end andre? Altså med hensyn til spørgsmål og så videre? Jamen altså, jeg ved jo, der er nogen, altså de reagerer meget anderledes, eller meget forskelligt. Lad mig sige sådan. Der er nogen, der bliver meget fornærmet, der er nogen, der bliver meget aggressiv, der er nogen, der bliver meget, der prøver sådan at spille sådan, at gud, nu er man streng over for dem igen og sådan noget. De reagerer sådan lidt forskelligt, og det ved jeg godt. Og det prøver man sådan lidt at tage højde for, og samtidig så skal det jo også bare være sådan, at alle bliver behandlet ens. Og det er i virkeligheden, man kan sige, det tror jeg er min vigtigste opgave, det er hele tiden at sørge for, at alle de der spil, som der foregår, fordi de foregår, og politikerne prøver naturligvis på, og det har de også lov til, at påvirke mig på alle mulige måder. Og så er min opgave jo at sørge for, at de får en ens behandling. Hvis vi kigger sådan på journalistfaget sådan overall, hvad har været det sjoveste, du har været ude for? Det er jo rigtig, rigtig mange oplevelser. Der er nogle øjeblikke, som er sådan specielle. Altså, da jeg som den første danske tv-journalist interviewede en siddende amerikansk præsident, der interviewede George Bush, det var sådan et stort øjeblik at gøre det. Jeg ved ikke, om interviewet i sig selv var sådan, men hele det omkring det var en kæmpe oplevelse. Altså i det hele taget tror jeg, at mange af de her sådan, statsledere og præsidenter og premierministre og statsministre, som jeg har mødt, det synes jeg altid er en interessant oplevelse. Det er noget, man husker? Ja, det er det. Ja.
Men altså, jeg tror generelt, det som jeg holder meget af, det er at møde mange forskellige slags mennesker. Og det kan jo både være folk, som er kendte og har magt, eller det kan også bare være folk på gaden, som gør et stort indtryk, som man interviewer. Ja. Det synes jeg er et kæmpe privilegie. Nu har vi snakket lidt om, at du ligesom har holdt styr på dig, og du har sagt, at du sov i 35 timer, da du fik fri. Hvordan holder man fri, når man er Kim Bildsøe? Kobler du så helt af og lader fuldstændig aviserne ligge, eller kan man ikke lade være med at følge lidt med? Altså, det kommer an på, hvornår det er. Altså, normalt, så vil jeg sige, så følger jeg meget med. Men lige efter valget, der valgte jeg at koble helt af, og så gik der nogle dage, og så har jeg faktisk været i New York for at sidde og været med i nogle diskussioner, som handlede om noget helt andet end dansk valg. Men, så er du i gang igen? Ja, men hvor det i virkeligheden handlede om at fylde hovedet med noget andet end 12 minutter og betalingsring. Du er blevet ugens person her tæt på 12'eren, fordi vi ligesom synes, at du var den, der ligesom havde markeret dig inden for valget, og måske ikke... Vi tænkte, du var den eneste, der ikke er blevet spurgt om noget i al den her valgkamp. Er den eneste, der ikke er blevet spurgt om noget? Ja, du har stillet så mange spørgsmål. Jeg har blevet spurgt om rimelig meget, ja. Men vi synes, du har stillet mange spørgsmål. Nu tænkte vi, at nu var det din tur. Ja. Så ugens sang, ja. Det er jo noget, du har fået lov til at vælge, som er en sang, der skal spilles her sidst i programmet. Har du noget i tankerne? Er noget musik, du lytter meget til? Jamen, det er der. Jeg lytter også meget forskellige slags musik. Jeg synes, I kan selv få lov at vælge, og nu vil jeg vælge noget, der er forholdsvis nyt. Ja. Enten så skal I spille en sang, der hedder 18, med en britisk sanger og sangskriver, der hedder Ed Sheeran. Ja. Eller også så skal I spille et dansk band, der hedder I Got You On Tape, og så deres nye sang, som hedder Church of a Real. Det lover vi. Det finder vi frem. Find en af de to. De er gode begge to. Tusind tak, fordi du ville være med. Tusind tak, Kim. Og fortsæt. Det var så lidt. Og god dag til jer. Tak, tak for det. Hej.